Brøndby-fansene. Det er fuldstændig uacceptabel start på kampen, vi får her. Og det er jo, ja, jeg har sagt det før, det er jo det der, man dukker hjernedøde folk ind på tribunerne. Det er det, der sker her. Det er jo vanvittigt her. Jesper Christiansen kan jeg se, ja, vi kan lige se det herude, og dæmpe gemøllerne forsøger at få dem til at stoppe det der. Det sidste øjeblik, hvor jeg har nede, der er noget menneske. Men det er noget, vi ser, der er sagt, at jeg kunne godt tænke mig, at vi lige fik